Når man har valgt en præsentationstemplate, fordi man gerne vil lave en præsentation, så kan man gå ind og customize, sådan at den får de farver og fonte, man gerne vil have. Det gør man herinde i Design ved at vælge den, der hedder Styles. Så kan man simpelthen herinde finde en masse stilarter, som handler om en farvepalette og nogle fonte. Der er forskellige versioner. Man kan selvfølgelig vælge her, hvis man har en eller anden form for idé om, hvor man gerne vil hen, så kan man vælge forskellige ord her. Og så trykker man simpelthen bare på den man godt kunne tænke sig. Og så kan man se her, så ændrer fonten sig og farven. Hvis man trykker igen, så vælger den en af de andre farver i den farvepalette, som den her stil nu har. Så kan man vælge mellem to muligheder. Den ene er Apply to all pages, og den anden er bare at vælge en side ad gangen her. Jeg vil anbefale, at man, hvis man gerne vil have, at ens setup er ens, gør det på alle sider. Det betyder for sådan en præsentation som den her, det er så, at nu bliver alle siderne mørkegrønne i bunden. Og det kan godt blive lidt monotont, men så kan man gå ind på den enkelte side her, og så trykker man igennem til en af de andre farver i paletten, og så kan man variere det på den måde. Men hvis man ikke vælger Apply to all pages i første omgang, så risikerer man, at man får nogle sider, som måske ikke har den samme font som de andre sider. Så derfor kan det være smart at starte med at vælge Apply to all pages. Og så ender man simpelthen med at have en præsentation, som har den samme font hele vejen ned igennem projektet, og som har den samme farvepalette.